Hvad vil de mennesker? Hvad vil de masker? Af Holger Drakman. Hvad vil de mennesker? Hvad vil de masker? Hvad vil jeg dem? Hvem spørger vel derom? Igennem grus, igennem støv, jeg træsker. Min fod er let, min rensel, den er tom. Først smed jeg ud, hvad lettest kan undværes. Og det var meget, det var næsten alt, jeg gemte det, hvor på der længe til os, det daglige brød og så en håndfuld salt. Og jeg fik røde, friske kinder af dig, og, og hvilen fandt jeg sød, hvor jeg den fandt. Jeg kunne le igen, le med den latter, som fuglens høje klinger, diskant. Men ganske vist, når jeg mod aften bøjede mit hoved under skovens stille tag, så sporede jeg en kende vot i øjet, når le bestandig er i nogens sag. Det var vel aftenens duk. De klare tårer, som jorden fælder på sit eget bryst. Men dette salt er ej det, som sårer. Jeg græd mig glad ved nattergalens røst. Den står med folkeviserne i klasse. De griber ved en evig poesi. Og de kan sættes på en lirakasse. Naturens hjerte bæver dog deri.